Island mod Ungarn. Det her er en kamp, hvor vi flest af os måske regnede med, at det var to hold med 0 point, der skulle møde hinanden. Men nu er det lige pludselig det førende hold i gruppen Ungarn mod Islands hold, som jo altså fik kæmpet sig til et 1-1-resultat mod Portugal. Jeg tror også, vi får mål i kampen, fordi selvom egentlig, at oddsætterne de tror på, at vi ikke får så mange mål i kampen, så tror jeg faktisk, det er en kamp, hvor der bliver scoret i begge ender. Og lige nu er jeg også rigtig godt på, at vi får over 2,5 mål, så jeg tror, at vi kan få en målrig affære. Jeg er enig og holder mig bare til at tippe, at begge hold scorer undervejs. Island gav mange chancer væk mod Portugal, som bare ikke var skarp nok til at udnytte. Ungarn var sindssygt skarp mod Østrig, men Island er også gode til at score selv. De havde scoret i 19 af deres seneste 20 landskamp, så begge hold til at score. Jeg skulle tro, at vi har stået og sammenlignet noter, fordi jeg har også præcis det samme, begge hold til at score. Forsvarerne kan åbnes op, det ungarske ved vi godt kan åbnes op, og det islandske, hvis det går lidt hurtigt, så kan det også godt tænkes. Og taget i betragtning, at Adam Jolloy, som ikke har scoret i umindelige tider, var det 2 år på landsholdet, han ikke havde nettet, han scorer sit første mål. Vi ved alle sammen, hvad det betyder, når en angriber får hul på byllen, og det har Ungarn altså fået nu. Så jeg er enig med Jacob, begge hold til at score. Det er en spændende kamp, i hvert fald mod to af de hold, som vi ikke havde de store forventninger til i den her gruppe. Lige pludselig altså spiller mod hinanden, og jeg er ret sikker på, at vinderne af den her kamp er sikker på at avancere til næste runde.